hedder Silole Mpoke Grønlykke. Jeg er kenyaner og Masai. Jeg er uddannet sygeplejerske, jordemoder og sundhedsplejerske. Og jeg har arbejdet i mange år blandt Masai-kvinderne. Altså min almindelige skoleuddannelse fik jeg i Kenya. Så tog jeg til England og blev uddannet som sygeplejerske og jordmor. Så tog jeg tilbage til Kenya og arbejdede lidt på Kenyatta Hospital. Så kom jeg til Danmark og blev arbejdet som sundhedsplejerske, som sygeplejerske på Rigshospital. Og samtidig gik jeg på universitet og læste kultursociologi, som det hed dengang. Men undervejs besluttede jeg at blive uddannet som sundhedsplejerske. Og det blev jeg så på Aarhus Universitet. Jeg har så arbejdet som sundhedsplejerske blandt indvandrere på Nørrebro og Vesterbro i mange år. Min mand og vores søn og jeg tog tilbage til Kenya, hvor jeg fortsatte med at arbejde som sundhedsplejerske blandt kvinder og børn. Omskæring af piger er specielt udbredt blandt masaierne. Fattigdom er blevet værre blandt nomader på grund af de mange. Det har været store drought. Tørke, hvor mange de mistede deres køer. Og de har ikke rigtig kommet ovenpå igen. Så er der også HIV og AIDS, der har dræbt mange familier for sår. På grund af fattigdom, som blev værre og værre blandt nomader, går det så ud over pigerne. Det vil sige, det blev omskåret tidligere, sådan at de kan bortgiftes. Min mor hed Nangashe, som betyder en lille kalv. Vores far døde, da vi var unge, og traditionelt skulle fars brødre så have overtaget. Og det ville min mor ikke have. Hun kæmpede imod det, og hun kæmpede for, at vi skulle fortsætte i skole, og vi skulle have en god uddannelse, som vi alle sammen har fået. Vi var 9 børn, 6 piger og 3 drenge. Så hun måtte virkelig kæmpe hårdt mod traditionerne, at pigerne skulle komme i skole, og de skulle ikke giftes, da de var 16 år, og de skulle ikke omskæres. Det var også en anden stor kamp. Hun tog op med min onkel. Hun solgte mælk og kød til at kunne betale for vores skolegang. Hun var selv med til at sende mange piger i skole, både fra min fars families børn. De var helt traditionelle masaier. Hun fik uddannet mange piger. Det var mig også venligt, at en kvinde på min mors alder dengang skulle stå og drive et hjem alene. Og det gjorde hun, og min store succes. Hun blev faktisk sådan en stor succes, at studerende kom for at se, hvordan hun drev sin farm. Hun var også rollemodel for mange kvinder, der er i arbejde i dag, der stadigvæk husker, at hvis det ikke var min mor, så ville de ikke have fået en uddannelse. Lige nu har vi 33 piger. Vi arbejder meget tæt sammen med de sociale myndigheder. Og de børn, vi faktisk får vi gennem børnenes afdeling. Og når vi besøger familierne, har vi altid socialrådgiverne med. I Kenya er gennem loven alle de ting, som traditionelt laves mod piger, og blive omskåret og blive bortgiftet i meget tidlig alder.
og blive taget ud af skole i fordel for drengene. Alt det der bliver ulovligt. Det er også meget vigtigt, at vi snakker med lederne og de lokale præster, at sådan at de holder øje med, at den slags ikke sker. Og jeg er med til at sige, at de stopper det i landsbyerne, når de får kendskab til det. Folk, der gør det, kan blive fængsel helt op mod 30 år. Så den kan lave en masse oplysningskampagne blandt de lokale, for at de forfærdelige praksis kan blive stoppet. Og vi tog lille Malel, som var meget lille, meget tynd, meget lille forsagt pige. Malels mor døde, da hun var meget lille. Og Malels mor var nummer 2 kone. Så Malel har stadig brødre, som er ældre. Og grunden til, at hun skulle bortgiftes, var, så drengene skulle gå i skole. Vi besøgte også hendes forældre, fordi det er en del af vores arbejde at forsone forældre og landsbyen og lederne med pigen. De er simpelthen ikke parat til at modtage hende tilbage. Men det er vigtigt, at forældre skulle kunne besøge dem, skulle også kunne bidrage. Så vi kører det i partnerskab. Det er det der vores mål, at vi gør det i partnerskab med forældre. Så der er kontakt? Ja, så børnene får beholder kontakten med familierne og det nære samfund. Og Malel i dag er en lille, glad pige. Hun er blevet høj og snakkende og danser og synger. Og jeg er meget klog i skolen. Altså visionen med Nengache er, at pigerne skulle en dag kunne bestemme over deres egen liv, bestemme over deres egen døtre, og være i stand til at kunne give dem en uddannelse, så de også kan kunne bestemme over deres egen liv.